fordi det regner. Altså det er, for klokken er kun 4. Ja. Det er sådan lidt. Og der er den nye bager. Ja, for i Ejvins. Ja. Hvad var det nu, vi synes, det var mærkeligt? Var det, at det var så skide dyrt? Ja, jo, det var det nok. Jo, det var det der vist. Ja, vi var inde og kigge. Vi sad også herude og fik kaffe og kage. Det gjorde vi da lige bestemt. Gjorde vi det? Ledersand isværk. Ja. Fuldstændig. Ja. Rigtig dyrt. Er det centrum her? Ja, det er faktisk. Okay. Kan man ikke lige se det? Nej, men her kan... Okay. Her kan fiskeindustri. Ja, det er fiskeindustri. Okay. Nå, vi skal pakke eller hvad? Pakking eller hvad? Ja, det er tør is, de får ud her. Ja. Og så en auktionshal hen her. Ja. Fiskeauktion. Ja. Ja, har vi nu været her en morgen, så skulle du have oplevet det. Om morgenen? Ja, det er altid der, de holder det. De råber og skriger som gale. Det kunne være sjovt. Det går så stærkt, så det forstår du slet ikke. Nej, det skulle være sjovt. Det var sjovt, jo. Og så bare, hvis de rocker med den ene øre, så har de købt hele butikken. Det er helt vildt. Man får sådan helt stress af at stå og høre på den. Jeg vil bare lige om at se, om der lå en skive herom, men det er ikke sikkert, det gør. Nej, jeg tænkte sig, hvis vi var heldige, Hans. Ja. Men skive var. Jeg tvivler. Nej. Derhen. Ja, men det er jo en stor en. Ja. Men det er noget med, at der er altså, om det er en eller det er flere, men det er i hvert fald en, der har en licens, der gør, at han må sælge sig private. Ja. Ham skulle man finde ud af, hvornår han lægger til. Og så være her en dag. Ja. Men hulen finder man ud af det. Så skal man kende nogen. Ja, jeg skal nok spørge nogen, der kender nogen. Hvem var det, der snakkede om det, Hans? Var det Anders? Ja, men det er nok været, men altså oppe i Tyskland, der kan man jo også købe. Ja, det var ikke kun Rødsberg. Der er nogle store sten. Ja, det er betonblok. Det er kystsikkert. Det er for havet. Ja, men det er fordi, vi kommer til at kigge ud over, hvis du er heldig, så kan vi lige kigge ud over vandet, når vi kommer fri her. Ja. Store vindmøller. Ja. Ja, det er de 3 der. Ja. Men helst der kan man jo også købe. Hvad for nogle fugle, vi ser det? Hvad for nogle? Fugle? Ja, det der. Nå, dem der? Ja. Måger. Det er måger. Det er måger. Måger. Det er det. Ja. Men når det ellers blæser, så slår det havet ind over her. Ja. Så får vi saltvand over det hele. Die Wand geknallt und dem nie mehr. Du warst das. Also der letzte Tag. Dem der vindmøller, der står ude i havet, de er så helt nye. Så det ligger mange en adskillige år før. Små 10 år, ja. Altså havet, den er jo lidt. Den er jo lidt hissig. Der er mange i dag. Man skal være meget forsigtig med det. Det er hissig, det er. Det er jo frisk luft. Anthony, Nej, jeg skal ikke bade nu. skal du ikke vente bare? Nej. Jeg skulle ikke se. Så kommer jeg aldrig hjem. Så fryser jeg mig. Jeg kan låne den halsterklæde her. Ja. Den er langt ude, mand. Eller er det lavt?
surfer måske kun. Jeg tror måske det er surfer hele der bundet. Det tror jeg det er. 5-6 stykker? Ja, og så Ja, der er flere surfer. derude. Jeg tror det er surfer. Her kan man se der. Hvor mange rejer er vi nu? Ja, der er nogle få. Fordi 5 rejer varme nu. Ja. 5 độ C nha. Jeg synes, det er derfor, at der er 5 grader. Den vand. Hold op, det er frisk. Men, Jeg tror heller ikke. Kan det være en høje? ja, det er jo det, jeg tænker. Der er mange, hva'? Det er deres spisekammer, de er ved at indfinde sig nu. Madkasse. Ja, okay. Så forstyrrer de hinanden. Så de er jo væk. Der er den gætte. Jeg ser en mindre dernede. Ja, sted med dig. Det er en der. Ja, hvad er det for en? Det er ikke det samme, vel? Nej, det er en anden en, Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder sådan en. Her ikke. Men med bentøj, det er utroligt, det kan være. Den er hurtig. Ja, det er sådan. Det er ved at komme så godt nok. Jo, det er klart. Jeg tror sgu, den kommer ud fra afdelingen. Den kommer jo med stærkt. Det er garanteret, det er nu, vi næsten begge ruller. Er der noget spændende der? Lên en øl. Det lên en øl. Det kommer jo altid for sent, tanker om. Dem du ser her, men dem der ligger derude, det er Ja. husbåde. Det er De husbåd. der firkantede kasse. Ja. Det tror jeg selv, det kommer til at trække mig. Husbåd. Ja, dem der ligger derovre. Ja. Det er helt ude. Og det her, det er jo et skibsværft, som Skibsværft. Okay. ja, som har lavet flotte luksusskibe til de arabiske oliesjejker og sådan noget.
Det kan man tjene penge på dem. Det kan du fandme tro, vi kan. Det har mange penge. Ja. Det koster også mange millioner, sådan et skib. Ja. Det er slusser her. Ja. Hvad hedder den her slusser? Ved du det? Det vi sender. Vi sender slusser. Det er Danmarks længste fiskedisk. Her til højre. Ja. Længste Danmarks fiskedisk. længste fiskedisk. Vil du ind og se den? Det vil jeg gerne. Fiskedisk. Jeg må næsten sige fiskedisk.